Jeg vil fortælle lidt om, hvad vi bruger Twitter til her i tysktimerne på handelsskolen. Det vi for eksempel kan lave, det er, at vi analyserer sætninger og skriver det ind på Twitter. Så vi kan sådan på oversætte sætninger, og så skriver læreren selvfølgelig tilbage, om det er det rigtige, eller om der er fejl. Så skriver vi også for eksempel nye sætninger, hvis vi har lavet noget i weekenderne eller noget, så skriv lidt om det på tysk, og så bliver det selvfølgelig også rettet. Så laver vi selvfølgelig også opgaver. Jeg skriver svarene ind på Twitter, om det er rigtigt, eller så får vi selvfølgelig tilbage, om det er rigtigt eller forkert. Det er så lidt generelt, hvad vi kan få på at lave på Twitter. Ja, jeg vil så fortælle lidt om fordelen ved brugen af Twitter. Den første fordel, det er, at brugen af Twitter, der kan du aflæse notater, hvad folk har skrevet ind på Twitter, og ligesom altid gå tilbage og kigge, om det er noget, du kan bruge til noget længere hen med en opgave eller noget som helst. Du kan også personligt selv skrive til læreren, så at han eller hun kun kan se, at det er dig, der har skrevet. Det gør også, at folk bliver mere aktive. Så hvis en person, som er meget generet for at række hånden op, kan også være aktiv over Twitter, altså på samme måde. En fordel er også, at der kommer ofte flere svarmuligheder på et spørgsmål. Og der kommer mere tid i overskud, da vi ikke bruger tid på at rende op på tavlen og gøre ved at række hånden op og ventetid og sådan noget, da vi bare kan svare vores svar direkte fra computerne. En fordel det kan også være, at når du er på Twitter, så kan vi alle sammen svare på én gang. Ligesom jeg sagde før med, at du ikke skal række hånden op, og så går der masser af tid med det, altså vi får tid i overskud. En fordel det er også, at lærerne har et større overblik om, hvem der har været aktiv i undervisningen. Altså de kan gå tilbage ind på Twitter og kigge, hvem har skrevet hvad, og hvor meget har de aktive, og hvornår de er aktive. I forhold til, hvis du bare rækker hånden op, så kan det selvfølgelig være, at de har glemt dig, hvis du ikke har gjort dig opmærksom nok. En fordel med, at det kan være, at man kan, hvis du ikke er i skole, så kan du godt følge undervisningen alligevel. Hvis du f.eks. er i udlandet, ligesom en af vores klasse var, han var også aktiv på Twitter, selvom han var væk i 2 måneder eller sådan noget. Så det kan også være en klar fordel. Jeg vil fortælle lidt om ulemperne ved brug af Twitter her på skolen. Folk, som ikke har lavet deres lektier, de kan nemt snyde ved at bare skrive det samme, som andre gør, når vi skal rette vores opgaver inde på Twitter. Hvis en person for eksempel skriver deres svar, så kommer der mange efterfølgende lige efter hinanden med det samme. Og det er et stort tegn på, at man måske har kigget efter eller ikke lavet deres ting, fordi de bare skriver det samme. En anden stor ulempe, det er, at det kan hurtigt blive overskueligt. Der kommer rigtig mange beskeder på meget kort tid. Altså de flyver jo nærmest bare ind, hvis det er, at læreren spørger dig om noget. Og der kan man hurtigt blive forvirret, da det går så stærkt. En rigtig stor ulempe, det er også, at man kun har 140 bogstaver til rådighed. Og det er jo ikke så godt, hvis du har brug for at skal formulere dig i en længere sætning eller lignende.